Katrine, jeg har ikke noget hus. Har jeg ikke noget lejlighed? Michelle og jeg er ude at prøve at køre de nye typer for biler. De nye hvad? De kommer med skruse. Fuck det. Min bedste ven. Godmorgen. Jeg vil bare ikke. Jeg er træt. Fuck nu ud af det billede. Okay. I'm rich. Ej, hvor sejt. Kom ind med, Michelle. Der er ikke noget bevægelse. Michelle, vi skal læse. Det er min bog, det der. Marie. Det er min bog, det der. Okay. Naturlige reaktioner. Jeg kan ikke. Jeg kan rundt i bane. Helt så fast. Billedet. Så gå ud af det billede, Michelle. At man gør noget forkert i noget lyd, og det kalder vi for søs. Okay, jeg er klar. Jeg skal ikke æde mit øre. Michelle. Det var med vilje. Det er simpelthen for dårligt. Hvis du slår mig en gang til, så slår jeg dig i går. Og lille killing! Okay. Pipper. Du hedder Pipper. Lad være med at hive min trøje. Klap nu bare. Vi ved godt, du er en baby. Jeg tror ikke, jeg tager på det. First of all, vi bliver nødt til at blive taget dybt seriøst. For det er seriøst snak, vi skal snakke om nu. Okay. Vi kan også lave videoer til folk. Ej, ja. Mor, jeg elsker det. Altså, jeg kan ret godt lide... Nå, det var ikke det, vi skulle. Vi er hjemme hos Kalle, som holder 3 overnatning. dage uden vand og mad. Og med 6 skål på bordet. Ja. Vi har ikke fået mad i 7 dage, og vi har ikke sovet i 3 nætter. Og der står 6 skål på bordet. Og der er en mand ude foran vinduet, der har fulgt efter os, lige siden vi kom. De har jo ikke sex. Nu kom manden. De har jo ikke sex. Nu kom manden.
Låneskongen. Den rengør mit... Jeg synes, den kan godt lide at slikke på folks knæ. Altså, så ved man siger, hvad Vi filmer lige. Ej. Jo, vi gør. Nej, hvor De er også cool. Overvej det. Hold. Hvis jeg skal give fingrene tilbage, giver hun så giver den så ikke pole. Giv pole. dum at høre på. Løvernes konge. Hvis man kan se det. Og hund og slikker Det kan med man ben. ikke se. Men der er en hund dernede, der også stykker Peter. Nej, Peters ben. Prøv lige at slikke, hvad så? Fuck, hun Eller er hvis jeg alligevel. er flauset, så står jeg bare og slikker det. Hej, Viggo! Pussy! Vi skal se løvernes konge. Ej, Og jeg har fræktøj på. Ja. Peter, du skal ikke røre. Ej, ja. Hallo Viggo, nu er det begyndt at blive sådan lidt nasty. Det begynder bare at afsavle det. Jeg filmer på hovedet. Jeg filmer. Ej, hvor irriterende. Hallo, Josef, hvor må det være irriterende sådan en elefant, hvor den bare på den snabel står der bare her mange fugle. Og så kan det være irriterende. Gå da væk! Jeg vil ikke tage det mere. Jeg kan ikke tage det. Nej, det er ikke dig, det Peter er bliver bare mig. slikket for groft. Okay. Nå, Viggo. Ellers så sætter bare her så, så kan man ikke sige nej. Nå, Slik det jeg bare. kigger op på dig. Bare slik. Ikke under øjnene, slik det nu bare. Slik det nu bare, jeg kan ikke klare det mere. Men det er noget, slik det bare. Slik Kæl med ham. Kom her, kom her. Ej, skat. Dobbelt dig. Nej, du har lige kysset hund. Godt for dig. Ej, det der, det skal... Ej, vent. Ej, Peter. Jeg troede lige, det var dig, Peter. Peter, kom med sådan en halvt hoved. Ej, vent. Sådan... Oh my god, fuck, hvor du grim. Oh my god. Det bliver filmet, bare så du ved det. Nej. Jeg prøver bare at have dit hoved til ret af den. Ej, hvor er I på at se? Ej, du Hvor er det ulækkert, det der. Okay.